PTSD kan ramme alle mennesker, der bliver udsat for voldsomme hændelser. Hændelser, som ofte vil være uforudsigelige og kan forekomme på uventede tidspunkter. Det kan være svært at undgå voldsomme hændelser på jobbet, men at være forberedt er en god forebyggelse. BFA Service Turismeudvalget har lavet en række undervisningsvideoer, som sætter fokus på, hvordan vi kan håndtere og forebygge PTSD, når en medarbejder eller kollega oplever noget voldsomt og uventet. Videoerne er lavet i samarbejde på tværs af forsvar, politi, vagter og kriminalforsorgen. Brancher, hvor ansatte har en forhøjet risiko for at opleve voldsomme og livstruende hændelser. Deling af viden og erfaring på området er vigtig. Selvom brancherne opererer i meget forskellige miljøer, er de psykologiske og biologiske mekanismer, der sker i vores hjerne og krop, når vi udsættes for voldsomme hændelser, de samme. Med hjælp fra eksperter og ny viden fra forskning på området, giver videoerne konkrete råd og input til arbejdspladserne, de personer, der er risiko for at udvikle PTSD, deres ledere og deres kollegaer. Ulrik Thomsen er psykolog i Forsvarets Veterancenter, der fungerer som en samlet indgang til støtte for soldater, veteraner og deres pårørende. Ulrik arbejder blandt andet med militær mental træning for at forebygge psykiske men hos soldater, der skal udsendes. Og han har mange års erfaring med at behandle veteraner, der udvikler PTSD som følge af traumatiske hændelser under deres udsendelse. PTSD er på dansk en forkortelse af posttraumatisk stressforstyrrelse. Navnet kan lyde lidt kryptisk, men hvis vi udsættes for en traumatisk hændelse, er det naturligt, at vi reagerer med stress. Posttraumatisk stress betyder, at stressresponsen fastholdes, selvom den traumatiske hændelse er overstået. En traumatisk hændelse kan være en begivenhed, der opleves så voldsomt, at vi oplever ikke at kunne gøre noget for at standse det, der sker. Vi oplever os truet på liv og lemmer, og måske handlingslammet. Det kan også være, at vi over længere tid oplever flere hændelser, der på sigt giver en mental nedslidning, der kan true vores helbred og måske udløse PTSD. For at kunne stille diagnosen PTSD, skal tre kernesymptomer være opfyldt. 1. Vedvarende genoplevelser. 2. Undgåelse. Og 3. Forøget alarmberedskab. Genoplevelser kan være oplevelser af traumet i flashbacks, i mareridt eller ved fysisk ubehag, når vi møder noget, der minder om hændelsen. Undgåelse er, når vi forsøger at undgå at tænke på hændelsen eller alt, hvad der kan minde om hændelsen. Og hvis vi er i forøget alarmberedskab, så kan det vise sig som søvnbesvær, vredesudbrud eller en tendens til at fare sammen ved højlyde eller ved andre sansindtryk. Symptomer i timer eller dage lige efter en hændelse er helt normale. Men hvis man oplever dem i en længere periode eller en forværring, kan det være udtryk for PTSD. For at stille en egentlig diagnose, skal man have haft symptomer i mindst 30 dage. Men man skal ikke vente på en diagnose for at iværksætte forebyggelse. Det anslås, at der til hver en tid er 1% af den danske befolkning, som opfylder kriterierne for PTSD. Ny forskning fra Viden til Velfærd viser, at 3,7% af de adspurgte polititjenestemænd opfylder diagnosekriterierne for PTSD. Og 13,5% af de fængselsansatte opfylder kriterierne. Blandt mere end 14.000 veteraner, der har besvaret et spørgeskema efter en mission i perioden 1998-2016, er der 3%, der 6 måneder efter missionen har PTSD-symptomer. Der findes ikke tilsvarende statistik for udbredelsen af PTSD blandt vagter. Men vi ved, at de udgør en gruppe af personer, der ofte arbejder alene og har forhøjet risiko for at blive udsat for trusler og vold, der udløser skade og sygdom. Det bekræfter tal fra ATP, som viser, at vagtbranchen får anerkendt langt flere arbejdsskader afledt af vold end gennemsnittet. Forsker Britt Østergaard Larsen var med til at skrive rapporten Psykiske belastningsreaktioner hos polititjenestemænd og fængselsbetjente fra 2020, som samler oplysninger fra ca. 11.000 polititjenestemænd og 3.000 fængselsbetjente. PTSD kan blive udløst af en enkelt voldsom hændelse, men det kan også komme efter mange års arbejde, hvor hændelserne hober sig op, indtil de til sidst rammer rigtig hårdt. For nogle ansatte kan de første hændelser ligge mange år tilbage, før symptomerne viser sig. Det kan være oplevelser, hvor man har oplevet sit liv være i fare. Man har oplevet kollegaer komme alvorligt til skade, eller hvor man har fået trusler mod ens familie. Vores undersøgelse peger på, at en del ansatte med PTSD-symptomer stadig går på arbejde. Og det er ikke alle, som har fået en psykiatrisk diagnose.
PTSD er typisk en langvarig lidelse, men kun kronisk i cirka en tredjedel af tilfældene. Derfor kan det være vigtigt, at man får hjælp i tide, for det kan have en stor betydning for sygdomsforløbet. Der er stor forskel på brancherne, og ansatte i kriminalforsorgen og i politiet har en højere eksponering end mange andre job. Eksempelvis har 64% af polititjenestemændene og 34% af de ansatte i kriminalforsorgen oplevet mindst én voldsom hændelse, hvor deres liv har været i fare. Man ved, at social støtte og efterfølgende professionel hjælp kan hjælpe til at bearbejde traumer efter voldsomme hændelser. Og derfor kan det gøre sådan, at man ikke udvikler PTSD, eller man får et forløb med mindre alvorlige symptomer.